Hirsholmene. Ja, sådan byder hirsholmene den besøgende velkommen. Der er hundredvis af fløjlsorte tejster med røde fødder og røde næb. De sidder tænksomme på stenmålen, mens tusindvis af måger skrigende byder ind i møde, når den lille kutter lægger til i havnen på hirsholmene. Det er de mange fugle, der dominerer hverdagen på den fredede øgruppe nordøst for Frederikshavn. Kun en håndfuld beboere lever her året rundt i en hverdag, hvor alt er fredet. Ja, selv drikkevandet skal sejles til øen, fordi grundvandet har for stort et indhold af arsen. Den forblæste ø beskytter sig bag volde af sten og gør øen utilnærmelig. Med svovlgule lavformationer tegner stenene et landskab og omkranser øen, som kun de tusindvis af fugle let kan indtage. Det var i disse inspirerende og udfordrende omgivelser, at kunstneren Grete Balle arbejdede i sommeren 2011. Opholdet gav Grete Balle stor inspiration og fik nye farver frem for hendes farvepalet. De blå og gule nuancer kom for alvor frem i hendes malerier. Jeg har jo ligesom for nylig været på Hirsholmen. Det er sådan en lille øgruppe, der ligger ude i Kattegat. Og det er sådan set meget ret specielt, fordi det er et sted, hvor man egentlig kun er. Altså, man kan ikke købe eller noget. Man har et hus, og så kan man være derovre, og der er hverken noget til at købe eller noget andet. Men der har jeg så været over arbejdet i en måned her i sommer. Og det var en helt anderledes oplevelse end så mange andre steder, man har været. Fordi man har kun naturen. Naturen er der, og det er vand og himmel og fugle. Og i fuglene er det i særdeleshed. Der er fugle, ikke hundredvis, men tusindvis af de fugle. De måger i alle arter, som selvfølgelig præger ens hverdag, fordi man hører dem om morgenen, og om aftenen, og om dagen og også om natten. De er der altid. Og første gang man kommer over, så tænker man, det tror jeg næsten ikke, jeg holder til. Men efterhånden så glider de ind og bliver en del af ens hverdag. Og de, da vi nærmede os slutningen af vores ophold, hvor de forsvandt, der savnede man dem faktisk rigtig meget. Ja, man er jo i gang hele tiden, når man er. Jeg har jo ikke andet at lave, end at stoppe om morgenen og lave lidt mad til mig selv, og så begynder jeg at arbejde. Og under tiden er det store ting, man arbejder på, men det er også tit små ting, små indskydelser, der gør, at jeg har forskellige typer, altså størrelse af papir. Det er jo ikke altid, jeg står og tænker, at nu skal det være et stort, færdigt arbejde. Men lad de indskydelser, man får til sig, dem fælder man lidt ned. Og her har jeg så lavet en del collager. Jeg havde faktisk gået lidt rundt og taget nogle aftryk af nogle sten, hvor jeg tager sådan noget frotage, kalder man det vist nok. Og dem havde jeg brugt lidt, og så gik jeg rundt, og så satte jeg mig til at lave nogle collager med dem. Og på en eller anden måde, så kommer selvfølgelig de samme farver ind. De blå farver kommer ind, for det er vandet, man ser hele tiden. Og de der prikker og ting, det er så fuglene og stenene. Og det er ligesom det, jeg har arbejdet lidt med her. Strukturen i stenen, vandens farve, den blå, det er den samlende ting i det. Og så, så oplever man jo stadigvæk fuglesværmen, der kommer, og dem sætter jeg så ligesom også af på papiret. Og dem har jeg lavet mange af små ting, små formater, fordi man får hurtigt sat et øjebliks indskydelse, et øjebliks inspiration af på papiret. Og det er det, jeg har brugt meget tid på, også mange små ting. Senere går jeg så i gang med dem og bruger dem til en større ting. For så har man ligesom fået samlet så mange øjeblikke, så mange indtryk, så man siger, at dem vil man prøve at udvende lidt stort. Det er jo ikke, fordi jeg arbejder naturalistisk normalt. Det gør jeg faktisk aldrig. Det interesserer mig ikke så meget, men når man ser alle de ting, så kan det godt være, at man lige laver et rids af tingene. For eksempel de der muslingskaller og sneglehuse, som man synes var egentlig meget sjove og smukke i formen. Så har jeg lavet sådan nogle små, jeg ved ikke, om man skal kalde dem skitser, eller om man kan kalde dem, ikke? Og det var de små tejster, jeg synes, de var så søde med deres røde ben. Så laver man nogle små, hurtige udkast af det. Det skal ikke blive til andet end det, det er. Det er bare sådan som små reminder. Og her der er det ligesom fuglesværmen.
deroppe. Jeg sad en dag og med mine tuspind, fordi jeg kiggede ud og så, hvordan fuglene de slog op, og så kommer de, så laver de sådan kredsende, store kredse, hvor de skriger og sværmer rundt. Og det er så ligesom det, jeg lidt hurtigt laver nogle ting. Og her, der var det ligesom en fugl, ja, alle de der forskellige ting. Det var som de forskellige lyde, som de har. De er nemlig meget forskellige, de der måger. Man tror, det er den samme lyd. Det er det altså ikke. Så jeg prøver ligesom at, i mit hoved at finde ud af, nogle skræpper, og nogle næsten gør som hunde. Og det er meget forskellige lyde. Og det sad jeg så en formiddag og hørte på den der helt fantastiske fuglekoncert. Og det prøvede jeg sådan ligesom at lave nogle små hurtige ris af, og dem har jeg bare samlet. Det skal ikke være andet end det, det er. Det er bare nogle små afsæt på det, jeg går videre med. Så dem har jeg så samlet, så får jeg sådan en lidt overblik over de ting. Ikke? Men det skal ikke tages for andet end de små, korte øjeblikke, hvor man husker den lille Theis, der sad dernede mellem stenene og gik rundt med fisken i næbnet og med sine røde fødder. Ikke? Og en hybrid af en måge måske. Det er, hvad det er.